En generel vagt, så løfter du hurtigt 10 ton. Jeg er super glad for mit arbejde nu, men jeg ved ikke, hvor mange år, at min krop kan holde til det her ude. Det, som jeg ønsker at bruge sporskiftet til, det er, jeg kunne godt tænke mig at være personlig træner og kostvejleder. Så det, jeg er super, super glad, altså jeg kan slet ikke vinde. Så det er rigtig godt.